Jeg er en dreng med flere elskere. Damer, bajer og god mad. Ja, der er du nævnt og kigger ind i kameraet. Så bare en masse, hvor du bare står og fyrer den af. Har det mega nice. Udfyr mig, kom så, min mand. Ja, tak. Inde på hotellet bliver 100% feststarteren. Ham den sjove, ham der altid gang ind. Så stort smil, det var. Stort smil, ja, tak. Mit bedste fartrik, det er 100% altid at være et energiniveau over alle andre. Til dagligt, der er guide, og jeg er faktisk den bedst sælgende guide nogensinde i Danmarks historie. Jeg glæder mig sindssygt meget til at tjekke ind på Paradise Hotel og fyre den af. Der er ikke noget, der hedder nej, når du skal sælge en fest. Et nej er først et nej efter 3-4 gange, når det handler om salg. Dejligt. Mega fedt. Jeg kommer 100% til at styre hele spillet inde på hotellet. Det her er min sæson, og jeg kommer for at vinde den.